Dette er en gennemgang af delprøve 2, Engelsk BHF, med udgangspunkt i den prøve, der blev stillet i december 2009. Delprøve 2 er den anden del af den skriftlige eksamen. Du har 4 timer til at løse opgaven, og alle hjælpemidler er tilladt, dog ikke brug af internettet. Delprøve 2 består af 2 opgaver, og du skal vælge en af opgaverne. Det er vigtigt, at du læser opgaverne grundigt igennem. I den generelle introduktion står der, at du skal besvare enten sektion A eller sektion B. Det er vigtigt, at du besvarer alle de spørgsmål, der er i hver sektion, og det er vigtigt, at svarene står i forskellige afsnit. Den totale længde på dit arbejde skal være imellem 600 og 900 ord. I delprøve 2 møder du forskellige skrivehandlinger. I den opgave, der blev stillet i december 2009, er det følgende opgaver, som du skal løse: Summary, Outline, Comment, Characterization, Essay og Speech. Hvis vi først kigger på Summary, et resume, der står: Write a summary of Nearing 90, Text 1, in about 150 words. I opgave B står der Write a summary of So This Is Permanence in about 150 words. Et summary er en kort tekst om teksten. Et summary opsummerer de centrale ting i teksten. Det er her, du skal ind og udvælge det, der er det vigtigste i teksten. Et summary er en objektiv tekst. Der er altså ikke plads til personlige holdninger, meninger eller nogen form for fortolkning. Et summary bliver skrevet i nutid med en tredjepersons fortæller. Og når du skriver et summary, er det vigtigt, at du følger teksten kronologisk. Et summary starter altid ud med at præsentere teksten. Outline. I opgave A står der Give an outline of the attitudes to old age presented in the 3 texts. Når man skriver et outline, skal du altså ind og kigge teksterne igennem lidt dybere og finde de forskellige holdninger, der her er til alderdom til gamle mennesker. Det, der er vigtigt at have for øje, det er, at et outline opstiller de her forskellige udtalelser. Det kan være holdninger, det kan være meninger, men det er ikke i en punktopstilling. Det er en sammenhængende tekst, a coherent text. Ligesom summary er outline objektiv. Du skal ikke fortolke, du skal ikke kommentere. Et summary skulle følge teksten kronologisk. Det behøver et outline ikke at gøre. Her kan du altså springe rundt i de 3 forskellige tekster. Og sidst men ikke mindst, er det vigtigt, at du i et outline refererer til teksterne, fortæller, hvor du har tingene fra. I opgave B bliver du bedt om at karakterisere Sarah. Og en karakteristik, a characterization, viser din analyse. Det er derfor vigtigt, at du får lavet en grundig analyse. I en karakteristik af en person kunne du for eksempel kigge på personen direkte og indirekte. Er det en flad eller en rund karakter? Gennemgår den her person en eller anden form for forandring? Og hvordan er denne persons forhold til de andre personer i teksten? Husk altid beviser. Evidence. Find eksempler i teksten og skriv dem ind i din tekst. Du vil også nogle gange blive bedt om at lave en karakteristik af for eksempel setting eller the narrator. Igen er det vigtigt i begge tilfælde, at din karakteristik viser din analyse. Det er her, du begynder at vise, at du har analyseret teksten, og du kan arbejde med den. I opgave A vil du også blive bedt om at kommentere. Comment on the following statement from text 1. I have liked remembering almost as much as I have liked living.
I opgave B bliver du bedt om at kommentere. Comment on the incident in the diner. En kommentar, a comment, er en subjektiv tekst. Det er et subjektivt blik på et citat eller på en episode. Du bevæger dig nu fra det objektive over i det subjektive. Her kan du komme med din personlige holdning, din analyse og din fortolkning, men det er vigtigt hele tiden at underbygge din læsning. Vis eksempler i teksten. Brug beviser. I opgave B bliver du bedt til sidst om at skrive et kort essay, hvor du diskuterer gode og dårlige sider ved teenage forældreskab. Et essay er en kort tekst omkring et emne. Her diskuterer du et tema, og du forholder dig mere generelt til emnet. Du kan tage udgangspunkt i teksten, men i et essay forholder du dig generelt. Det er ikke en specifik reference til den tekst, der er opgivet i hæftet. I opgave A bliver du bedt om at skrive en tale, in which you discuss elderly people's role in society. The title of your speech is Senior Citizens, Burden or Resource. En tale er en sammenhængende tekst omkring et emne. Sørg for, at din tale har en komposition med en introduktion, en midte og en afrunding. Og tænk så på din argumentation i din tale. Er der nogle appelformer, du vil bruge? Logos, ethos, pathos? Og er der nogle forskellige retoriske virkemidler, gentagelsesstrukturer osv., som du ønsker at bruge? Din endelige aflevering vil nu komme til at se ud enten som A'eren her, hvor du har først et summary, en outline, en comment og en tale, en speech. Eller B, hvor du har et summary, characterization, comment og essay. Sørg for enten at skrive tal eller overskrift. Det er vigtigt, at hver lille skrivehandling har en overskrift.